Jeg hedder Ulla, og jeg er overordnet ansvarlig for området Sales and Customer Service. Velkommen til Falk, du taler med Alex. Vores enhed det består af både at håndtere og snakke med erhvervskunder og privatkunder. Hej Danne. Du taler med Sila. Goddag Pia. Hey, goddag. Goddag Mia, det er Michael fra Falk Erhverv. Det der ligesom fanger mig mest, det er den daglige kontakt med kunderne. At have den gode dialog og være med til at sørge for, at de bliver klædt på via vores produkter. De gange, jeg får overbevist nogen om at købe en hjertestarter, der føler jeg jo en vis glæde indeni, fordi jeg netop ved, at det er et problem, at de ikke er nok til stede ude i samfundet. Så jeg føler mig da som en del af en god løsning. Jeg kan godt lide det der med, at man er i kontakt med nye mennesker hele tiden, og det er forskellige personligheder, man ligesom har med at gøre. Det gør min dag bedre, at jeg er i kontakt med en masse forskellige mennesker. Goddag, Susanne. Jeg synes, det er en rigtig god arbejdsplads, fordi at der er en rigtig god stemning på kontoret. Jeg har nogle rigtig gode kolleger, som er hjælpsomme og søde og rigtig gode at spare med. Det bedste det er, hvis jeg kan nå at sælge en hel masse, så jeg ikke bare når mit budget, men også lægger over jer. Altså, jeg er meget positivt overrasket over arbejdspladsen og kollegaerne. Og, altså, jeg havde ikke regnet med, at der havde været sådan et godt sammenhold hernede og sådan fed stemning, når vi er i gang. Og så er det jo et rus, når man rent faktisk får solgt første gang, og man bliver stadig glad hver gang, man sælger. Så der er noget at løbe efter på den måde, fordi at man får et kig af at sælge. Jeg er rigtig glad for vores leder herinde. Han gør rigtig meget for at motivere mig. Han er med til at coache mig, så det ikke afhænger af mig selv hele arbejdet. Falk Kundecenter, du snakker med Martin. Jamen, jeg synes egentlig, for mit vedkommende, der er det i hvert fald de karrieremuligheder, der ligger i det. Man arbejder rigtig godt med sine medarbejdere for at sørge for, at de kommer frem. Og man vil gøre alt, hvad man kan for, at man hele tiden kommer højere op. Og det er rigtig vigtigt for mig. Mit fokus er salg, så jeg vil gerne højere op. Det kunne være erhverv. Det kunne også være lidt over i lederrollen måske. Det er i hvert fald min ambition. Vi skal have en god salgsdag. Gode salgstal, så vi kører bare på. Karrieremæssigt kan jeg bruge det her arbejde til at ligesom lære, hvordan man kommunikerer med andre mennesker og lære at lave det gode salg. Nogle vælger at kigge ind i, om de måske skulle blive ledere, og det kunne være igennem at blive supervisor først eller salgstræner. Jeg tænker, at det her det er meget sådan grundsten, og så kan man bygge mere på efter, hvor god man bliver. Andre de vælger faktisk at gå over til falsk helt kerneforretning og blive reddere eller brandmænd. Så er der også nogen, der går specialistvej, går ind og bliver måske product manager eller kommer til at arbejde i marketing. Så det er jo en rigtig, rigtig stor organisation med mange gode karrieremuligheder, som vi rigtig gerne ser, at folk benytter sig af. Når vi først har fået dem ind og fået gode kolleger, jamen, så vil vi rigtig gerne have, at de bliver her.